P.C. Jordan Larsen i første omgang på en kontrakt frem til sommer, og så med en købsoption. Hvorfor er han en mand for FC København? Jamen, det er en uh, interessant spiller, som vi har holdt øje med længe, og som vi har forsøgt at tilknytte tidligere også. Uh, og uh, nu fik vi uh, muligheden, uh, og ja, så er det en spiller, som, som jeg selv og som trænerstaben uh, ser, uh, kunne indgå rigtig, rigtig godt, og, og, og er en spændende spiller for, for de andre også uh, at spille sammen med. Ja, du kender trods alt, tænker jeg lidt mere til ham med så scouting og så videre. Hvad er det han kan? Jamen han er en dygtig relationel spiller og så er han øh, en spiller med med fart i øh, i fødderne og øh, med et rigtig, rigtig fin spark med hans øh, primært med hans venstre fod. Men øh, dygtig i relationer omkring feltet jeg skal ikke bruge at meget plads kan arbejde på små øh, på, på, på små områder, men øh, er en spiller som tit er involveret i i mål. Æh, om det så er ham selv, der scorer øh, på en assist, eller på, øh, på anden, eller næst sidste assist. Så, så det, er en, øh, det er en dygtig spiller, som, øh, som har brug for tryghed, tror jeg, og en platform som vores, hvor at, øh, der er dygtige spillere omkring ham, men også en, en tydelig stil og en, og en klar tro på ham. Han kommer med masser af erfaring fra i mange forskellige lande, har scoret mange mål i, i Rusland, har også været i Holland og senest i Bundesligaen, og har også været en tur frem og tilbage med, med nogle svenske klubber. Hvad er det han, han, for en ballast han kommer med? Nå, jamen, Det er jo klart, at det er en spiller, der har prøvet lidt af hvert og også øh, været rundt i, i verden. Men, men jeg tror også, øh, som jeg nævnte før, det er det her med, med den ro og den tryghed og den klare øh, stil, vi har, øh, og den rolle, som han får og som, som er mål af mellem hammer og... Jacob Næstrup, tror jeg, kommer til at bekomme ham, men også, også rigtig, rigtig godt. Og i første omgang en lejekontrakt til sommer, og så med mulighed for, for en mere permanent... Hvorfor det? Jo, men det var den mulighed, der var, og den er egentlig ideel set ud fra den betragtning, at, at vi jo gerne er spillere, som, som meget gerne vil være i København, og som vi gerne ser klik med, med både med, med, med FC København som klub, men også med, med spillergruppen i sin helhed. Og så øh, når man har muligheden for at, at teste det her på den måde, så øh, så kan man så godt udnytte sig det.